skal lige have røvfuld af kubti. Det er det. Trøjen er også af nu, så ved man det seriøst. Jeg må bare blive klokket. Det er det. Jeg er lige blevet færdig med magsparring her i dag, lørdag 10-11. Så skal vi ned og lave noget cardio, så rykker vi ellers senere videre mod Magala, hvor vi har 3 kæmper fra det svarte i dag, der skal på. Det skal nok blive fedt. Vi ses senere. Her og her. Vi har 6 runder. Og så efter de 6 runder, Så har du, så er jeg done. nej, så har du 2 minutter pause, og så har du 6 runder mere. Men ikke af de, altså 6 kortere runder. Er det med faldskærm på? Det er med faldskærm. Det er det mening? Jeg gør bare sådan, det. Perfekt. Jeg tror, jeg er en god idé for dine gamle hofter. Så løber jeg lige her og bare lige. Jeg har aldrig prøvet at løbe på det der... Ja, det nye, det er ligesom det gamle. Altså også et uhardigt outfit, jeg har fået i dag. Lysrød sko, Playboy-sokker, lysrød top. Det er sjovt, fordi du skal også det lidt uart. Der kommer til at være sådan røde hvide farver i tredje format. Der har du den på. På den hals. Lige i gang. Kan du så ikke skynde dig ud til at gøre det? Er du klar til 10? Ja. Vi er done nu med træninger for i dag. Vi ses i bilen. Hvor er vi henne lige nu? Jeg så ikke ud. Tabernøje, Circle K. Ja, nej, bro, what the fuck. Så, velkommen til videoen alle sammen og sådan noget, bro. Det kan jeg slet ikke. Det er alt for troll. Eller hvad? Er det den nye sønder, der kommer her? Nej, det er ikke den nye sønder. Du ligner lidt mere Jon. Bro. Så hvor kunne man frivilligt bruge sådan... Jeg tror ikke, de vælger det selv. De skulle nok føle ham. Så kan man ikke samle nok sukkerroer sammen. Nej, det er også en skør dialekt hernede. Ja, ja. Ikke lige så skør som i Sønderjylland, men det er sådan, altså... Der er jo intet at lave for unge mennesker. Bare ude på marken og fyre den af. Enten så kører de jo ræs, eller... Vi er ready. Vi landede i Nakskov nu, på vejen til MMA-gala, hvor vi har 3 kæmper fra Arte, der skal på. Så det skal nok blive spændende. Wow. Vejen, der starter svaret på. Bare lægge til det her. Han siger, at jeg er rival. Ja. Der er rivalry. Er de her i dag? Vi stiller os lige over. Vi landede her i Nakskov. Døren er så småt begyndt at åbne, og vi ser frem til det. Lad os gå indenfor en gang. Bare dit bælte. Ej, ja. Og gå væk på hver skulder. Jeg griner bare god med det. Så vi landede indenfor, og vi har så sagt 3 kæmper på fra Arte Svarte. Harald, Mo og Mac, Romani, The Wave. Det skal nok blive godt. Mo åbner kortet fra Arte her klokken 20. Han har haft virkelig meget bøvl med sine modstandere og alt muligt. Vi har fundet en modstander til ham her med 5 timers varsel. Vi ser frem til et brav en kamp. Så er vores debutant Harald. Der er virkelig en grinder i klubben. Går altid fremad. Han er benhård. Jeg tror også, det bliver en fed kamp. The Wave, han er tilbage i buret her igen. Med MMA-gala i en catchweight på 64 kilo. Jeg tror, han kommer til at lægge et fænomenalt show. Det skal nok blive godt. Det er altid small. Er det så small? Det er en helt god. Det er altid bare den mindste størrelse, man kan overhovedet komme på. Klap på at varme lidt om nu. Så bare lukke dig halskerne af. Nej, men
Den udstøtte. Kamp nummer 4 er en lille smule speciel. Det er helt bang til de der skønne katte. Ja. Okay. Det var rigtig god første runde. Ja, det var okay. Det var som om... Jeg følte bare ikke sådan... Jeg var lige så skarp. Heller ikke på gulvet. Det gik alt for langsomt. Det var da fint. Det er ikke som om du blev træt. Ja, men jeg synes, de der katte, de gjorde også noget. Ja. 100%. Jeg følte bare sådan, at det er som om, at poppet ikke var der. Ja, smid op. Det bliver rigtig godt. Men det meste er der ryger. Ja, jeg fik lidt til noget. Ja, det skal jeg. Det var alt mellem 57 og 77. Jeg tror fra det. Ja, så. Bare kom derhen. Ja, tak. Ja, det var her, så fik vi en kyberske kæmper heroppe i ring, eller i bordet, vi skal også have en dansk. Jeg får hovedmandhjørnet i bordet. Ikke igen, mand. Ikke igen.
Det er røde ringhjørne, mine damer og herrer. Giv en kæmpe stor hånd til Matt Connolly! William, bare lav sådan her. Ja, vi har sluttet af på Bare sådan her. en succesfuld aften. Ja, vi gik 2-1. Det kunne have lækkert med 3-0, men det var solid performance for alle kæmperne her i aften. Det var super flot. Vi ser bare frem til VM nu og DM i næste måned. Så det nok blive godt. Jeg er på tv, kan du se mig?